Jeg har fundet det mest tjekkede bur, der findes, synes jeg, i Schweiz. Det her bur, det er crash-testet, og så er det foldbart. Hundene, de kan sidde inde og kigge igennem. Selvom det ser temmelig mørkt ud, så er det sådan net, hvor de kan se igennem. Det er lavet, så hvis du skulle lave en hård opbremsning, så er der en pude herinde bagved, der tager stødet i stedet for de der metal stænger, der normalt er. Der er også, hvis du lægger et rødbed ovenpå her, og det er sand og eventuelt skidt, der render igennem, så er der lige sådan en måtte, du kan se ud, der ligger fast med velcro. Selve rammen, den bliver gjort sikker ved, at den lige går ind og fanger der og der, og så heroppe. Og den er tyvgodkendt også. Og de er virkelig smart, hvordan du kan folde dem sammen. Det er altså et snup. Sådan her. Så er der til dine kufferter i stedet for, hvis du skal ud og rejse, eller hvis du lige handler voldsomt meget ind. Og den er lige så nem at samle igen. Sådan her. Så er den kørklar. Du får rem med til at spænde den fast om i bagagerummet. Og så synes jeg simpelthen, at det her det er virkelig schweizisk kvalitet. Prøv at se den hvor. Den fås i 4 forskellige størrelser. Small, medium og large som den her, og så extra large. Vi har alle målene til at stå inde på hjemmesiden. Ellers så kig ned forbi, eller ring.